to forskellige folk, der har arbejdet med det, og de siger faktisk det modsatte af hinanden. Der er en gruppe, der siger, at bisfenol A er meget, meget farlig. Så har vi nogle andre, der siger, at det er ikke helt så farligt. Det er dem, der arbejder inden for EFSA. Vi har heldigvis en direktør, der så har sagt, nå ja, men det er jo et universitet, og der kan jo være videnskabelig uenighed, så det er helt i orden, og det er vi rigtig glade for. Men jeg vil fortælle lidt om, hvordan man sætter de her sundhedsbaserede grænser, og så vil jeg fortælle lidt om, hvad vi skal være bange for i fødevarer, og hvad vi måske ikke skal være så bange for. Og hvis I har spørgsmål undervejs, så bare ræk hånden op. Jeg har tid til at besvare nogle spørgsmål. Hvor er det min tryk? Det tror jeg ikke. Okay. Det går rigtig godt. Den er fint. Ja, som Jette også nævnte, så det fødevarer handler om, det er jo i virkeligheden, eller det som om ting er farlige, det handler om, det er en dosis. Hvor meget vi får. Alt er farligt, hvis vi får tilstrækkeligt meget af det, og alt er ufarligt, hvis vi får tilstrækkeligt lidt af det. Næsten. Så I skal være sikre på, at I skal skelne mellem, hvad der er et indhold i fødevarer, i milligram per kilo af fødevarer, og så er de sundhedsbaserede grænser. Der er et indtag, som vi normalt definerer som milligram per kilo kropsvægt, eller mikrogram per kilo kropsvægt, eller hvad det nu kan være. Men vær sikker på at skelne mellem det. Det er meget vigtigt. Så har vi nogle stoffer her. Jette nævnte også, at vi har et acceptabelt dagligt indtag for nogle stoffer. Det lyder jo sådan meget fredeligt. Det er sådan noget, som vi kan komme op på uden problemer. Og så har vi nogle, hvor vi kalder det tolerabelt dagligt indtag. Det er sådan lidt mindre uskadeligt, kan man sige. Men her har vi 3 af de stofgrupper, som vi sætter en ADI for, et acceptabelt dagligt indtag. Det er stoffer, som vi mere eller mindre direkte tilsætter vores fødevarer med vilje. Tilsætningsstoffer, ja, det er jo direkte ved fødevarerne. Man må sige, at de er ekstremt godt reguleret. Vi ved rigtig meget om dem. Og det er typisk alle de her ignorerede tilsætningsstoffer. Og jeg vil nok sige, at holdningen i min afdeling, en lang holdning, er, at dem er der altså ikke ret meget grund til at være bange for mere. Vi ved stort set, hvad vi vil vide. De fleste af dem, de er ikke særlig biologisk aktive, og dokumentationen er enorm. Så er det pesticiderne. Der vil jeg faktisk sige nogenlunde det samme. Pesticider er selvfølgelig lidt mere farlige, fordi de er jo lavet til at have en biologisk effekt på den pest, som de skal bekæmpe. Men det er også stoffer, som er rigtig vel dokumenteret. Vi ved rigtig meget om. Hvis et firma skal have tilladelse til at bruge et pesticid, så skal de indsætte rigtig mange undersøgelser og dokumentere sikkerheden af det pesticid, for at det bliver godkendt. Og det samme med de veterinære lægemidler. Der er selvfølgelig også stoffer, som er lavet til at have en biologisk effekt, naturligvis. Men de er også ganske velreguleret. Jeg vil dog sige, at reguleringen på det område, den ser ud til at... Den går ikke sådan den sikre vej. Man bliver sådan lidt mere large med, at hvis man siger, at der er en effekt i en art, så er der nok den samme effekt i den anden art. Det kan måske gå fra køer til svin, men hvis vi kommer fra fisk til køer, så begynder man måske nok at tvivle lidt på, at det holder. Men foreløbig, så er de i hvert fald meget velreguleret. Og jeg mangler lige en, som vi også arbejder med hos os. Det er genmodificeret, altså fødevarer, der indeholder genmodificerede organismer. Det har vi kigget på i de sidste 25 år. Og vi har stadigvæk til gode at finde noget, der er et sikkerhedsmæssigt problem. Så vi laver en del risikovurderinger af det, men der er ikke ret meget, som vi indtager. Men der må vi sige, der kan vi altså heller ikke finde de store problemer. Alle de her stoffer, de er jo karakteriseret ved, at man har nogen, som vil sælge dem, nogen, som vil bruge dem. Og der kan man bede dem om at sige, okay, hvis I skal bruge det her, jamen, så må I dokumentere sikkerheden af stofferne. Og det gør man. Og det virker nogenlunde. Jeg synes, det virker ret godt. Det er klart, man kan finde detaljer, hvor der er problemer. Men det er først herovre, hvor vi har noget større problemer. Det er det, hvor vi sætter et tolerabelt dagligt indtag. Man kan sige, at acceptabelt dagligt indtag, der vil jeg sige, bare spise op til et acceptabelt dagligt indtag.
Det tolerable daglige indtag for mange af de her stoffer, der man siger, at det skal vi helst ikke have, men hvis vi ikke kan undgå at få det, så siger vi, ja okay, men så kan vi altså få det op til et vist niveau. Det, der er nogle af problemerne ved det er, at der kan vi jo ikke bede, vi kan jo ligesom ikke rigtig bede sådan en vulkan om at dokumentere sikkerheden for de stoffer, vi leder ud. Vi kan ikke sætte en prop i, så den viden, vi har, den bygger på den forskning, som bliver lavet rundt omkring. Altså, hvad tilfældige forskere rundt omkring i verden. Jette nævnte Grandjean, og Grandjean har lavet et kæmpe arbejde på kviksølv, på Færøerne, og også på bly, som er meget, meget værdifuldt. Men der må vi altså, der er vi afhængige af, at der er nogle forskere, der har fået bevillinger til at lave nogle gode undersøgelser. Og nogle gange så ved vi altså ikke ret meget. Og det må vi så. Altså, når man laver risikovurderinger, så er man også pisket til at træffe en beslutning, uanset hvor meget det er. Men vi kan bedst lide at lave det, når vi ved meget. Så det er vanskeligt at indsætte indsatsgrænserne, og det er også vanskeligt at kontrollere de indtag, som der er. Det kan være meget svært at vide, jamen hvis vi nu for eksempel har en eller anden forurening i en eller anden fødevare, er det så den samme alle steder, og er det den samme over årstid, og hvad har udviklingen været gennem årene. Så det er rigtig svært at finde ud af, hvor meget vi egentlig får af det også. Og så er der det problem ved, at nogle af dem, for eksempel kviksølv, bly, der har vi faktisk indtag, der er så høje, at vi har skadelige effekter på mennesker. Så der vil jeg sige, der er problemer, der er så væsentligt større, end de er på for eksempel pesticider og tilsætningsstoffer og den slags. Så hvis man skal være bange for noget, så vil jeg helt klart anbefale jer at være bange for det her. For de naturlige og for de menneskeskabte forureninger. Ja, hvad gør man så, når man skal lave sådan nogle sætte sådan nogle sundhedsbaserede grænser? Ja, man har celleforsøg. Blandt andet kan man finde ud af, om det skader DNA. Hvis et stof skader DNA, så er det nok kræftfremkaldende. Det kan man hurtigt finde ud af ved nogle celleforsøg. Og så kan man sådan set sige, at de stoffer, ja, de vil i hvert fald ikke blive godkendt som tilsætningsstoffer eller som pesticider. Så har vi dyreforsøg. Vi er nødt til at teste et hav af de her stoffer i dyreforsøg. Det er jo selvfølgelig altid lidt kontroversielt, når man skal bruge dyr til den slags forsøg. Men hvis vi ikke bruger dyreforsøg, og vi bliver udsat for stofferne, så ender vi faktisk med at lave menneskeforsøg. Og det er jo så måske heller ikke så godt. Men vi bruger faktisk også undersøgelser på mennesker. Noget af det, Grandjean har gjort i hans arbejde med kviksølv på Færøerne, det er at kigge på børn, der vokser rundt og har spist en masse plantevæg med en masse kviksølv og PCB og hvad der skal finde i. Og se på deres adfærd og hvordan det er gået dem. Det kan vi nogle gange bruge. Og så har vi den sidste, det er computermodellerne. På nuværende tidspunkt, der ligner de egentlig en lille smule celleforsøgene. Det er sådan noget, man kan bruge til at screene stofferne for at sige, at de der stoffer, det kan godt være, at vi ikke skal bruge dem, vi ikke skal udsættes for meget for dem. Men man vil ikke lave en helt risikovurdering baseret på computermodeller eller på celleforsøg. Der vil man altid bruge data på dyreforsøg eller fra undersøgelser for mennesker. Ja, celleforsøgene, ja, som nævnt, de er kvalitative, man får typisk ja-nej-spørgsmål. Og man kan bruge de rigtig gode til at finde ud af, hvad sker der egentlig på celleplan, hvad er de biologiske mekanismer, hvad er de enkelte trin i den måde, som et stof det virker giftigt på. Det kan være rigtig vigtigt at få fastslået det. Og ja, så må man sige, at hvis stoffer de er DNA-skadende, så er risikovurderingen sådan set nærmest slut. Fordi det kan vi ikke sætte nogen nedre grænse for. Hvis vi har et stof, der er DNA-skadende, så siger vi fra et risikovurderingsmæssigt synspunkt, at blot påvirkningen af et molekyle, det vil kunne igangsætte en proces, der fører til udvikling af kræft. Fra et videnskabeligt synspunkt er det nok ikke helt rigtigt, fordi vi har DNA-reparationsmekanismer, og vi har apoptosis, programmeret celledød og hvad der ellers er. Vi har en masse forsvarsmekanismer. Men selvom vi tager dem i betragtning, så kan vi i hvert fald ikke sætte en grænse for det. Så for alle praktiske formåls skyld, der er nødt til at sige, at vi simpelthen ikke har en grænse. De er jo rigtig hurtige og billige. De kan bruges til screening. Men en af de ting, hvor de adskiller sig, altså når vi får skudt i skoene, at vi skal ikke lave dyreforsøg, vi skal bruge forsøg på celler, så er det store problem med celleforsøg, det er, at hvis
Hvis en celle får et stof direkte i hovedet, jamen, så bliver cellen påvirket direkte. Når vi spiser, jamen, så skal stoffet jo optages, det skal fordeles, det bliver muligvis omsat, metaboliseret i vores krop, før der sker noget. Jeg kan ikke lade være nævne et lille eksempel. Aspartam, det her sødestof, som har været meget kontroversielt. Der kom en undersøgelse for nogle år siden, hvor der var nogle norske studenter, der havde fundet ud af, at hvis man tager og isolerer hjerneceller fra mus og udsætter dem for aspartam, så døde hjernecellerne. Der var også en af mine kolleger, der fik rigtig travlt med det. Aspartam findes i Cola Light, så han sagde meget træt, nu igen skulle han begynde til at aspartam, så sagde han, jamen vi har da heller aldrig anbefalet, at man putter Cola Light direkte på hjernen. Og det er jo ganske rigtigt. Og pointen er, at det er jo fint nok, at det kommer til, at det kan slå hjernecellerne ihjel, men det skal jo altså op i hjernen, før det kan slå cellerne ihjel. Og det er en af de ting, som man ikke, hvor man kan have nogle problemer med celleforsøg. Fordi, altså selvfølgelig når det til cellerne, hvis man isolerer dem og putter dem i en pizzaskål, men det gør det altså ikke for mennesker. Så har vi dyreforsøg. Ja, vi betragter jo dyr som en analog til mennesker. Vi ligner rotter langt mere, end vi ligner en cellekultur. Og man må sige, at altså mange af vores enzymsystemer også noget, de er overraskende ens i dyr og mennesker. Så meget ofte vil det være nogle gode modeller for mennesker. Nogle gange, så sker der altså også nogle gevaldige uheld, hvor der simpelthen er nogle forskelle mellem de forsøgsdyr, man har brugt, og de mennesker, der bliver udsat for det. Mennesker kan være mere følsomme eller mindre følsomme. Altså, det vil sikkert også ske igen, men det er jo det bedste materiale, vi har. Og man bruger faktisk dyreforsøgene til at sætte de her sundhedsbaserede grænser. Man doserer dem i større og større doser, og så ser man, jamen, hvor sker der noget, og så bruger man det som udgangspunkt for de sundhedsbaserede grænser. Og der er nogle rigtig gode fordele ved at bruge forsøgsdyr. Altså, når vi har forsøgsdyrene gående i vores dyrestal, vi ved lige præcis, hvad de spiser, vi ved lige præcis, hvor meget de får af stoffer. Altså, vi kontrollerer alt omkring deres miljø, og hvad de bliver påvirket af. Så vi ved, hvad der sker. Og vi kan, altså deres indtag er veldefineret. Vi kan også undersøge mange effekter på dem. Vi kan give dem nogle doser, som man aldrig kan se i mennesker. Så vi kan se nogle biologiske effekter og forudsige, at de måske ville være der, hvis mennesker fik det i rigtig store doser. Så der er rigtig store fordele ved at bruge dyreforsøg. Hvad så med menneskerne? Der er også nogle rigtig store fordele ved at bruge mennesker. Når man har med mennesker at gøre og skal risikovurdere i forhold til mennesker, jamen, så er der jo ikke nogen artsbarriere. Det er jo den samme art, man bruger. Så man kommer ikke ud i det her med, at man lige rotter åbenbart reagerer anderledes på nogle stoffer end mennesker. Man bruger dem også til at sætte sundhedsbaserede indtagsgrænser. En af ulemperne med det er, at vi har simpelthen ikke styr på mennesker. Vi spiser alle mulige ting. Vi ved ikke, hvor meget vi får. Er det folk, de spiser en dårlig kost? En af de ting, der er sjove i dyreforsøg, det er, at hvis man nu har et stof, hvor man ligger på en dosis, som ikke rigtig giver nogen effekt, så er der to måder, man kan få en effekt på. Enten kan man øge dosis, eller også kan man give dem en rigtig skidt ernæring. Hvis man giver forsøgsdyrene en dårlig ernæring, så bliver de meget ofte mere følsomme for effekter. Så der kan man godt spekulere lidt over, hvad er det egentlig, vi gør, når vi laver dyreforsøg? For de dyr som vi fodrer, de får jo en fuldstændig optimal ernæring. Men det er der ikke også, der gør. Vi spiser jo klapfugl en gang og laver alle mulige underlige ting. Så det er en lille smule interessant. Hvad er så bedst? Dyreforsøg eller de her undersøgelser fra mennesker i epidemiologiske studier? Det kan man sådan set ikke svare på. Det kommer an på kvaliteten af de enkelte studier. Hvis du har et rigtig godt dyreforsøg, så vil man måske sige, at det kan godt være bedre end sådan nogle epidemiologiske data, som er halvskidte og som vi ikke rigtig ved, hvad vi skal fortolke ud fra. Ja. Så har vi, når vi skal sætte de her sundhedsbaserede grænser, der finder man den der højeste dosis, hvor der ikke er nogen effekt, et no observed adverse effect level. Og hvad er så adverse? Det er simpelthen en af de helt store diskussioner.
Og det er det, der kan føre til, at man for eksempel for bisphenol A får en faktor 500 til forskel på den TDI, man fastslår, fordi for bisphenol A, der har man sådan noget, der ligner nogle effekter ved lavdosis, så kommer der en skosmød effekt på de høje doser. Og det, som de forskellige forskere så diskuterer, det er, at det hernede i lavdosis, er det sådan tilfældigt, og er det adverse, eller hvad er det? Og det er, ja, jeg vil i hvert fald ikke slutte mig til dommer over, hvad der er svaret på det. Det er svært. Men sådan er det typisk i toksikologi. Så har vi så, hvis vi nu har data på dyreforsøg, og vi har fundet den der højeste dosis, hvor der ikke er nogen effekt, jamen så siger vi, det kan jo være, at mennesker er 10 gange mere følsomme end dyr. Hvor har de fået det fra? 10 gange mere følsomme? Det kan det godt være. Der er sådan set ikke nogen, der ved det. Der ligger ikke rigtig nogen videnskab bag det. Det ligger tilbage i 50'erne, da man kiggede på tilsætningsstoffer, og man så, ja, vi har det der højeste niveau, der ikke giver nogen effekter i mennesker. Men det er jo selvfølgelig for højt til, hvad det kan udsætte mennesker for. Så vi må nok dividere med et eller andet. Så var der en, der fik en idé, jamen, hvad vil jeg sige, at mennesker kan være 10 gange så følsomme som dyr? Og derefter sige, jamen det kan jo være, at der er nogle mennesker, der er mere følsomme end gennemsnitsmennesker, så der er nogle følsomme mennesker, der er 10 gange mere følsomme end gennemsnit. Så det gjorde man. Så har man 2 gange en faktor 10, og så kommer man frem til den faktor 100, som man normalt bruger til at fastsætte et acceptabelt dagligt indtag eller et tolerabelt dagligt indtag. Så sker det en gang imellem, at man synes, de der data, de var altså ikke for gode, så sætter man lige en ekstra faktor 5 eller en ekstra faktor 10 på. Nogle gange så kan man heller ikke finde den dosis, der er den laveste, der giver en effekt i dyr. Der kan man måske kun finde, der kan man ikke finde den højeste dosis, der ikke giver en effekt. Der kan man kun finde en dosis, der giver en lille effekt. Så siger man, vi sætter en ekstra faktor 3 på. Det hænder også, at man siger, vi ved så meget om, hvordan tingene varierer i mennesker og dyr, så vi tager lige og i stedet for en faktor 10 mellem mennesker, så siger vi, det er nok kun en faktor 3. Så det er virkelig noget, der betyder noget, hvilke nogle usikkerhedsfaktorer man sætter på. Det kan virkelig flytte de her TDI'er og ANI'er voldsomt meget. Men hvis I skal huske en standard, så husk 100 som standard. Men vær opmærksom på, at nogle gange er den 1000, nogle gange er den 30, eller hvad det kan være lavere endnu. Ja, så vil jeg lige nævne et par stoffer. Aluminium. Det har været sådan lidt omtunget tilværelse. Det giver skader på centralnervesystemet i dyr. Og indtil, jeg tror det var 2008, der havde vi et acceptabelt dagligt indtag på 7 mg per kilo kropsvægt per uge. Så kiggede man så på de forskellige data igen. Det er noget med nogle musesforsøg, og nogle mus, der skal finde vej i en labyrint og sådan noget, og gribestyrken på poterne med mus. Det er sådan nogle ret uhåndterlige ting, man tester. Så kiggede man på nogle af de forsøg, jamen så satte man lige den der ADE ned fra 7 mg per kilo kropsvægt til 1 mg per kilo kropsvægt. Man dividerede lige med 7. Det gjorde man i EFSA, der jo sætter grænser for Europa. Så har JECFA kigget på det. Det er WHO-organisationen. De har kigget på fuldstændig de samme forsøg. De har fundet frem til, at den skal ikke være 1, den skal være 2 mg per kilo kropsvægt per uge. Og det er helt de samme data. Det er bare for at se, at hvad sådan en TDI og sådan en ADI ender på, jamen det er ikke noget, som man kan lave sådan en fuldstændig strikt videnskabelig vurdering af. Nogle gange kalder man det på engelsk the art and science of risk assessment. Så der er stadigvæk lidt kunst i det. Der er stadigvæk lidt, og det er risikovurdering. Det er ikke risikovidenskab, vi arbejder med. Så der er sådan lidt, at man prøver at finde ud af, hvor farligt synes man det så er. Og, altså det er så vigtigt, at den enkelte person, der laver risikovurdering af den enkelte institution, lægger et nogenlunde fast risikoniveau, så man udtaler sig på samme måde over for alle forskellige stoffer. Men også for at sige, at når I ser en ADE eller en TDI, jamen så gælder den, indtil der er nogen, der beslutter sig til at ændre den. Det er ikke en naturkonstant. Det er meget langt fra en naturkonstant. Det sidste, jeg vil nævne, det er metylkviksølv.
Det giver skader på udviklingen af centralnervesystemet. Og der har været, og man har set, har set på nogle af de børn, der havde et indtag af kviksølv, mødrene havde et indtag af kviksølv, der kunne man se nogle adfærdsmæssige effekter på dem som 20-årige, og som også som 14-årige. Og man har så fastsat en tolerabel daglig indtag her på 1,5 mikrogram per kilo kropsvægt. Og der har man så brugt en usikkerhedsfaktor på 6,4. Det er fordi, der er nogle af de variationer, der er mellem mennesker, som man tror, man har nogenlunde styr på dem. Men der er nogen her, der påstår, jamen, den er voldsomt meget for højt. Fordi der er nogle mennesker, der er genetisk, der er forskel i vores genetik, og der er nogle mennesker, der er mere følsomme end gennemsnittet. Så vi skulle ikke have sådan en lille usikkerhedsfaktor på det. Vi skulle have en usikkerhedsfaktor, der er væsentligt større. Det er lidt den samme måde, som man har tænkt på, da man fastsatte, jeg ved ikke, om I kan huske, at man har nedsat anbefalingen for, hvor meget alkohol, som kvinder måtte drikke for nogle år siden. Og det gjorde man, fordi der er en del af kvinderne, der har en bestemt genetisk sammensætning, der gør, at de bliver altså væsentligt mere følsomme end gennemsnittet, og den skal man selvfølgelig også beskytte. Jeg tror, at det var, hvad jeg havde at sige, men jeg håber, der er tid til et par spørgsmål. Ikke engang et enkelt lille spørgsmål. Seriøst? Jeg vil gerne spørge noget. Nu sagde Jette, at man ikke brugte adfærdsbaseret forskning, og man sætter de der grænseværdier. Hvad siger du nu, som man gør? Hvor meget bruger man det, når du laver det der udskuddet? Altså, når EFSA laver sådan nogle vurderinger af de her stoffer, jamen, så samler man al den litteratur, der er tilgængelig overhovedet, al den videnskabelige litteratur, der er tilgængelig. Men altså, nogle gange er problemerne med sådan noget arbejde, det er, at nogle af de studier simpelthen er halvskidte, og man vil ønske, de ikke var, fordi når de er, så er man altså nødt til at tage hensyn til dem. Man er nødt til at tage hensyn til det hele. Men nogle gange skal man sige, at man tager ikke hensyn til det og det studie på grund af det og det og det. Men gennemgående, så prøver EFSA at gøre det hele igen. Alt hvad der er. Andre? Ja? Jeg har et spørgsmål omkring det der cocktail-effekt, for eksempel med E-nummer, pesticider og så videre medicin, om hvor meget forskel der egentlig taler i det, fordi altså, det lyder lidt som om, at det ved jeg ikke om Lene Skrøner, der kun er forsket i de enkelte stoffer, eller om der er lavet den der, hvor man tager de her stoffer blander sammen og ser, hvad der egentlig sker, fordi at mange gange så er det jo bare sådan, at både med E-nummer, pesticider og så videre, at det her, det er kun skrevet med det her ene stof her, men vi aner faktisk ikke, hvad der sker, når vi bruger forskellige pesticider hen over markedet eller et eller andet. Altså. Du har fuldstændig ret. Et af problemerne er, at vi ved faktisk ikke så meget om vægtstofferne, som vi gerne ville vide. Der er nogen, der nævner, at der er 130.000 registrerede stoffer i EU, og vi ved har kun en stor database, man prøver det af. Men man har kigget på kombinationseffekter og cocktail-effekter, specielt omkring pesticiderne, og netop fordi pesticiderne er stoffer, der er biologisk aktive, og det er stoffer, som vi ved en hulens masse om, fordi vi har en rigtig, rigtig stor dokumentation. Så EFSA har haft noget arbejde i gang inden for det område, og nogle gange, hvor vi laver risikovurderinger af, altså hvis vi får at vide, at der er nogle grænseværdier i fødevarer, der er overskredet for pesticider, så prøver vi at kigge på, jamen, giver det et problem for det enkelte pesticid, men vi prøver faktisk også at kigge på, giver det et problem, hvis vi lægger det sammen med alle de andre pesticider, der virker på samme måde som det pesticid, vi har en overskridelse for. Og vi finder ikke rigtig noget. Hvis vi ser på pesticiderne alene, finder vi ikke rigtig noget. Hvis vi tager sådan noget som bisphenol A med, og vi bruger den lave af de her TDI'er, ja, så finder vi nogle ret hissige cocktail-effekter. Hvis vi bruger den høje, ja, men så er det sådan lidt, der ser vi også lidt, men altså generelt vil jeg sige, det er noget, som det vil være rigtig godt, hvis vi bliver bedre til. Men altså et studie af et enkelt stof, det koster jo altså nok et tocifret, det koster et tocifret millionbeløb. Og bare forestille dig at tage 5-10 stoffer og lave alle mulige kombinationer af dem,
meget uoverskueligt. Vi gør det gerne, men vi skal lige have lidt flere penge. Ja, så vil jeg gerne sige tak til Max Hansen og så vel. Yes, så tror jeg, det lykkes. Nå, det er sådan helt Madonna-agtigt. Nå, men altså jeg overtog det her foredrag fra en kollega i går eftermiddag, så I må lige bære over med mig, hvis jeg ruder lidt rundt i det. Kan I høre mig? Ja, okay. Ja, jeg vil fortælle lidt om vores kampagne Mad med mindre kemi, og hvad vi ligesom har gjort os af erfaring med det, og måske også lidt om, hvad vi generelt laver i Fødevarestyrelsen i forhold til kemi i fødevarer. Men først, lige hvad jeg vil komme ind på, altså hvad er uønsket kemi, hvordan sørger vi for sikre fødevarer, og så lidt mere om information til forbrugere, altså mad med mindre kemi i vores kampagne. Men hvad er kemi i fødevarer? Altså hvad tænker I for eksempel, når jeg siger kemi i fødevarer? Nogen, der har et bud? Hvad siger du? Du tænker E-nummer. Ja. Det er der mange, der tænker. Altså nu er jeg kemiker, så når jeg tænker kemi, så tænker jeg stort set alt. Altså kemi, altså mad består. Hvad vil du sige? Ja. Ja, det er nemlig ofte sådan, det er det, vi har stødt på, det er det, folk tit tænker på, når vi siger kemi i mad. Så tænker de tilsætningsstoffer og pesticider, altså ting, der er tilført. Men så er der også andre, for eksempel, nu er jeg kemiker, så ved jeg, at kemi, det er jo alt. Altså vand er kemi, ikke? Og mad er kemi, så det er lidt noget af det, vi har ret ind i, når vi har forsøgt at formidle vores kampagne, som vi har valgt at kalde mad med mindre kemi, men vi mener uønsket kemi, og det er altså kemi, som er skadelig for os. For eksempel den her, det er kemi, altså det er det orange farvestof i gulerødder. Altså det er jo ikke uønsket kemi. Så skal man i hvert fald spise det meget store mængder, hvis det skal have en skadelig effekt. Så er der den her kumarin. Det ved jeg ikke, om I har hørt om den her på det seneste. Ja, den ligger alle sammen. Det er et naturligt toksin i kanel. Og det er jo derfor, der har været den der meget store debat om dræbersnegle og andre ting. Så er der den her akrylamid. Det er et andet uønsket stof i fødevarer, det kan være kræftfremkaldende. Nogen, der har bud på, hvad vi ser det her? Ja, hvad siger du? Det er rigtigt, det er noget, der tit er i pomfritter. Jeg har forsøgt at lave en liste over, hvad vi kalder uønsket kemi i fødevarer, og det er lidt op. Vi kan tage lidt fra en ende af miljøforureninger. Det var også det, Marx viste, altså med skorsten. Når man forbrænder affald for eksempel, så kan der komme uønskede kemiske stoffer ud i luften. Dioxin blandt andet, som er ret giftigt. Og PCB, det er polyklorerede bifenyler, som minder lidt om dioxin i deres effekter. Og metaller, for eksempel arsen, der har vi også arsen i riskits for eksempel. Ikke? Vi har råd om, at der er en grund til at spise riskits, da vi kan have ret højt indhold af arsen. Men dioxiner, hvor ser vi dem? Nogen, der har bud på det? Er det noget, I har hørt om dioxin? Nej, I må få jo bare stille spørgsmål, hvis I har spørgsmål undervejs. Noget, som vi oplever meget, det er, at der er ret stor bevågenhed på fødevarer i medierne generelt, fordi det er jo noget, som mange mennesker går op i, hvad de spiser. Og nogle af de overskrifter, vi har set for nylig, den nyeste, det var, at din stegepande er giftig i forhold til de fluorerede stoffer.
Og de fluorerede stoffer er et rigtig stort problem, primært fordi de ophobes i miljøet og i naturen og i mennesker. Men lige fra stegepanden er der faktisk ikke den store risiko, medmindre man har en tom pande, som man opvarmer til rigtig høje temperaturer. Fordi det er først der, hvor der kommer giftige dampe op. Så det er måske sådan lidt en forvejning af sandheden, men det er jo en god overskrift. Og så en anden sprøjtegift i hver anden dansk frugt. Og en af de også seneste kanelsnegle i fare, og det er jo forfærdeligt. Men altså, det er jo ikke for at forbyde kanelsnegle, at vi går ud og rådgiver om skadelige stoffer i kanel. Det er jo for at gøre opmærksom på, at det kan være et problem. Og den sidste, den er lidt analog til det. Det er så bare i forhold til arsen i riskiks. Men hvordan sørger vi for at sikre fødevarer? Altså Fødevarestyrelsens risikohåndtering, den bygger på risikovurderinger fra forskere, altså Max Hansen for eksempel, som var fra DTU Fødevareinstituttet, har også EFSA, som laver risikovurderinger for hele Europa. Men der er nogle gange, hvor DTU ikke er enige med EFSA. Og det er også derfor, vi har det har vi så også i EU nu, men det var Danmark, der startede med at forbyde bisfenol A i sutteflasker til børn, for eksempel. Og DTU fastsætter, hvor giftige de her stoffer er. Og det er en TDI, som Max også forklarede, eller en ADI. Eller også en akut referencedosis til, hvis man, altså hvor meget kan man spise på en dag, i stedet for at se over en lang periode af stoffer, hvis det nu er akut toksisk. Og det sammenholder man så med, hvor meget får vi så af det her stof. Altså man kan se, det er lidt sådan en balance, ikke? Altså jo mere giftigt stoffet er, jo mindre kan vi indtage af det, ikke? Eller omvendt. Men hvad gør vi så i Fødevarestyrelsen? Altså vi er meget med til at fastsætte regler, og meget af det foregår jo i Europakommissionen. Så der på basis af de risikovurderinger, der er typisk fra EFSA, så vil der så blive fastsat for eksempel med stoffer, der er tilladt i plast til kontakt med fødevarer. Der er en rigtig lang positiv liste over, hvilke stoffer man må putte i plast. Og man må faktisk ikke putte andre stoffer i plast, end de stoffer, der er på den liste. Og for de stoffer bliver der så sat nogle grænseværdier for, hvor meget der så måske er afsmitning til fødevarer. Og de grænseværdier er vi så med til at sætte. Og det samme med andre stoffer i fødevarer. Så nu er der også på det seneste blevet foreslået EU-grænseværdier fra arsen i nogle fødevarer. Og det er vi så også med til at udarbejde. Eller decideret at forbyde stoffer, ligesom bisfenol A i sutteflasker. Derudover så fører Fødevarestyrelsen også kontrol med virksomheder, det ved jeg ikke, om I er klar over. Jo. Og det er jo dels både en fysisk kontrol af tilsynsfører, der går ud og kigger på virksomhederne og deres egen kontrol og hygiejne og sådan noget. Men det er også i forhold til prøveprojekter. Altså Fødevarestyrelsen går også ud og tager prøver af forskellige produkter, som vi så analyserer. For eksempel så tjekker vi, om der er bisfenol A i sutteflasker. Og vi analyserer en lang række produkter for metaller og organiske forureninger. Og også pesticider, der har vi jo et kæmpe program, hvor de danske fødevarer bliver undersøgt hvert år. Og hvis der så er en overskridelse, så går vi jo så ind med en sanktion til virksomheden, så de får bragt over på sagen. Så har vi også for nylig lavet sådan en vejledning til virksomheden. Vi har lavet sådan en checkliste over kemi i fødevarer. Altså hvad de skal gå ind og være opmærksom på. Altså hvis det er en bager, så skal man måske tænke lidt på, hvor meget akryl han har i sine produkter, eller hvor meget kumarin han har i kanelsneglene. Og som det sidste, så har vi også råd til forbrugere. For eksempel kampagnen her Mad og Kemi, men også bare vores hjemmeside, hvor vi formidler forskellige ting. Og råd til forbrugerne, det går ud på det, hvad forbrugeren selv kan gøre. Fordi selvom der er fastsat grænseværdier, så er der nogle forbrugere, som gerne vil for eksempel undgå pesticidrester.
og så går vi ind med nogle konkrete råd til det. Eller der er også stoffer, som ikke kan reguleres. Altså nogle stoffer er jo giftige, og for eksempel med ramsvøj og lillekonvalg og høsttidløs. De minder meget om hinanden. Men det er kun ramsvøj, man kan spise, så der har vi også nogle råd til, hvordan man så kan kende forskel, for eksempel. Så er der andre stoffer, som nogle af miljøforureningerne, for eksempel cadmium, der er metal. Der kan det være svært at sætte en nedre grænse. I EU har de forsøgt at sænke grænseværdierne for cadmium i forskellige produkter. Men det kan være svært, fordi der er sådan et naturligt niveau af cadmium i fødevarer. Så utilsigtet får vi faktisk ret meget cadmium, uden der er så meget, vi kan gøre ved det. Men det er sådan noget, som vi hele tiden kigger på og ser, hvor kommer den her cadmium så fra. Og så den sidste. Nogle skadelige stoffer, de fremkommer ved forkert forarbejdning, eller for meget forarbejdning. Altså hvis man lige griller lidt for længe, eller ikke får kogt sine bønner ordentligt, så vil man også få nogle mere kemi i maden. Og der er det så, at vi går ind og laver nogle råd til forbrugerne, hvad de selv kan gøre. Så dels så har vi sådan nogle guides på Fødevarestyrelsens hjemmeside, som vi så nu har samlet på vores kampagnesite, der hedder madmedmindrekemi.dk. Og så hvis man gerne vil vide lidt mere, altså gerne vil have lidt mere viden om, hvilken lovgivning der ligger bag, for eksempel andre ting, så kan man så gå ind i vores leksikon på hjemmesiden og slå nogle af stofferne op. Og hvis man så ikke finder sit svar der, så kan man så gå ind på Facebook og spørge os. Ja, det er så bare et billede på kampagnen. Så. Vi har lige lagt en ny guide, der hedder Jul med mindre kemi, og vi har samlet et råd til, hvordan man undgår utilsigtet kemi. Men ellers så ligger alle guidesen der. Jeg ved ikke, om I har været inde og kigge på det. For eksempel Jul med mindre kemi, der har vi et råd til, at man ikke skal spise i form af misfarvede nødder, fordi typisk så en nød, som har været angrebet af en svamp for eksempel, den vokser måske ikke helt ordentligt, og så bliver det sådan lidt skævt, men den der svamp, den gør så også, at nøden vil have et indhold af mykotoxiner, der er højere end de andre nødder, så derfor skal man gå udenom dem. Det er bare sådan nogle eksempler. Men de guides har vi så brugt ligesom som afsæt for vores Facebook-kampagne, hvor vi har formuleret nogle råd og nogle opslag med link til de her guides. Og inde på Facebook, der har dels så kan folk spørge hinanden, de har mulighed for at give hinanden gode råd, om hvor køber du svanemærke bagpapir, det gør jeg i Føtex og sådan, ikke? Men dels kan de også stille spørgsmål til os, hvis der er noget, som de gerne vil vide mere om. Og senest har vi også været inde og bare spørge folk, hvad de gerne vil vide mere om, fordi vi er pt. Ved at lave en ny plan for vores Facebook-kampagne. Så hvis der er noget, I brænder inden for at vide, så må I endelig gå ind og skrive det på væggen, så vi prøver at få det med. Og der var altså mange forskellige reaktioner fra forbrugerne. For eksempel den her med hyldebær. Det er sådan, at hvis man for eksempel laver en smoothie med rå hyldebær, så kan man få ret dårlig mave, fordi at der er et naturligt giftstof i. Og der er sådan lidt forskellige kommentarer, der så har været inde. Der er mange, som skriver, at det vidste hun godt, fordi det har hun altså prøvet og blev rigtig syg og sådan. Og så er der også andre, der skriver, at de har spist helt mange hyldebær, de er aldrig blevet syge, så det er sådan lidt forskelligt, hvad folk siger. Men generelt så synes vi jo, at forbrugeroplysning er vigtigt med kemi. Og det er sådan et rimelig komplekst område, så det er godt, hvis man ligesom kan trække de vigtigste råd ud, som folk kan forholde sig til. Og også, så selv kan vælge, hvorvidt det er noget, de vil forsøge at undgå.
For eksempel aprikoskerner. Der har jeg hørt, at der nyt kommer forskellige kageopskrifter, hvor man bruger aprikoskerner i stedet for mandler. Og det er sådan en ret dårlig idé, fordi at der indgår hydrogensyre ned i aprikoskernerne. Jeg tror, giftlinjen har skrevet, at man skal ikke spise mere end 2, før man kan se ret akutte effekter. Så der har vi også lige lagt et råd ind det. Og så er der den her, pomfritterne. Altså, hvad vil I vælge? Den til venstre eller den til højre? Hvor mange tager den til højre? Der er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ej, det er alligevel under halvdelen, og det er nok også det bedste, fordi at vi har sådan målt indholdet af akrylamid i pomfritter. Og jeg tror på den til venstre var der omkring 100, jeg mener det er mikrogram, kilogram, men omkring 100 i hvert fald. Og i den til højre var der 500, som lå langt over de vejledende grænseværdier. Så det er altså det bedste at gå efter de lidt lysere pomfritter. Og så tror jeg faktisk ikke, jeg har mere med det samme. Spis sover i lokale vild med fru Grøn. Og steder igen som Anne-Grethe Rasmussen. Ja. Velkommen til. Ja, og jeg er meget glad for at komme her i mit lokale i dag. Jeg har undervist her i 25 år fra nu, så faktisk er jeg med til at bygge det her lokale, og det her det var mit. Så, men jeg er meget glad for, at for det første, I holder sådan en fed konference. Desværre kunne jeg ikke være der i formiddag, så på det andet, at I gerne ville høre lidt om, hvad jeg nu laver. Som jeg fortalte, så har jeg været her i 25 år. Jeg er faktisk uddannet herfra som husholdningslærer for 40 år siden. Og har så også læst sådan noget tekstarm på RUG, hvor jeg har haft Helle Hillers som vejleder. Og så har jeg også arbejdet med sådan noget, jeg har taget en master i sundhedspædagogik på Danmarks Pædagogiske Universitet, og så har jeg som sagt så været husholdningsråd i 10 år, hvor jeg har testet. Min iver er at teste og undersøge og prøve og fejle og dumme mig og gøre alle de der ting, som man normalt ikke gør. Så har jeg så haft mit firma nu her, efter jeg holdt op på Ankerhus for 2 år siden. Og det firma, det hedder Fru Grøn. Og det går ud på at prøve netop at arbejde med nogle af de her ting, som er meget inde lige nu, med hvordan kan vi som danskere være med til at gøre noget for vores egen sundhed, og så også for miljøet. Og det er sådan noget af det, jeg vil prøve at holde et foredrag om, eller en workshop, skal jeg huske, jeg skal passe på. Alexander, du må ligesom stoppe mig, fordi at jeg også har en testprøver med fra min egen have. Og det er jo en workshop, det her. Det er sådan, at jeg har lagt et stykke papir, og det er så nu et stykke genbrugspapir på bordene. Og det er sådan, at jeg har sådan en lille kasse her, som I er velkommen til at lægge nogle gode forslag i. En forslagskasse. I kan sidde og skrive undervejs, så vi kan lige slutte op med at prøve at smage på mine æbler. Jeg skal sige, at jeg har min hjemmeside her, som I selvfølgelig er velkommen til at besøge, og så skulle I lige herover for at flytte. Der har jeg lagt min PowerPoint ind her. Grunden til, at jeg har kaldt mit foredrag eller mit workshop Spis Sorø og Vilde Lokalt, det er fordi, at jeg er med i sådan et projekt, eller faktisk projektleder, på et projekt, vi kører i Sorø. Vi er en masse, der er gået sammen om at sige, nu vil vi altså gøre noget ved det her. Fordi at det er svært at gøre noget fra oven med regler og love. Det ved I sikkert også, at man kan ændre adfærd. Dels skal man ændre sin person, og man kan prøve at ændre den i sin familie, man kan prøve at ændre den i kommunen og i staten og EU osv. Det kommer længere væk, måske, hvor vi så har sagt, at vi vil selv prøve at gøre nogle ting. Og det kunne måske være, så nogle af jer havde en inspiration til at lave nogle projekter, fordi så er vi faktisk en gruppe, hvor der både indgår Kongskilde, jeg ved ikke, om I kender Kongskilde Naturcenter, og der er også forskellige andre aktører, der indgår, hvor der kunne være oplagt, at man kommer i praktik. Det her det er min korte disposition, og jeg skal lige fortælle, at jeg sad hjemme og skulle sortere min PowerPoint, og selvfølgelig også lave nogle nye til lige dagen i dag.
så synes jeg, at der er faktisk nogen, jeg ikke vil slette. Jeg skal fortælle, at jeg interesserer mig rigtig meget lige nu for phytochemicals i vores fødevarer. Jeg skal lige høre sekundære næringsstoffer. Phytochemikalier, er det noget, I har lært noget om? Hvor? Nej, okay. Men jeg vil så lige kort sige, at det er noget af det, der er det vigtigste i det budskab eller årsag til, at vi, man kan jo sige, at vi har det her spis store vildt og lokalt. Og det er de her sekundære næringsstoffer, det er sådan nogle, der hedder fenoler og argidon og så videre, en helt lang række, og der er nogle powerpoint med dem på, hvis I er interesseret, skal I læse videre derpå. Jeg kan ikke nå her på den meget korte tid også at komme ind på det. Men ellers så vil jeg meget lige kort fortælle om, hvordan programmet forstår sundhed, og så har jeg så lige her for nylig lavet sådan en lille research på, hvordan vi har spist igennem tiderne. Starten med Frederik fra 1907, og min farfar Martin, og så Bent Bur. Jeg har ikke skrevet Bent Bur her, jeg siger det bare til jer, så I ved, det er Bent Bur. Og så vil jeg så lige kort også komme ind på Montiers klimabelastning, og så lidt mere om, hvad vi gør i spise sukker lokalt. Og så til sidst en diskussion, og meget gerne nogle forslag fra jer. Ja, vi har jo sikkert diskuteret sundhedsbegreber rigtig mange gange. Ikke også, Helge? Så I ved godt, hvad sundhed er. Det er jeg sikker på, at det er. Men mange gange så findes der jo sådan en hel masse fine definitioner, som jeg også har undervist i de her 25 år, jeg har været på Ankerhus. Og man kan jo simpelthen snakke og finde definitioner osv., og det er også helt fint, at man har det. Men jeg tror først, at man begynder at få den rigtige forståelse for sundhed, når man selv begynder at formulere sin egen definition. Og det har jeg gjort. Jeg har skrevet min definition af oplevelser, der giver kvalitet i livet for sig selv og for andre og for miljøet. Og når jeg skriver for andre, så er det selvfølgelig både for andre her på Ankerhus, andre i familien, andre i lokalsamfundet, andre i Danmark, andre i hele verden. Og det sidste, det er det vigtigste. Vi har en tendens til at have fokus på vores egen sundhed, på bekostning af nogen i den tredje verden eksempelvis. Men I har sikkert det der er, eller jeg ved ikke om det er nyt, det hedder også et uvidet sundhedsbegreb, men at jeg fru Grøn lægger meget vægt på, at vi ligesom skal prøve at se på den miljøbelastning, vores fødevare og vores liv, hvor fødevare det handler om i dag, men ellers vores liv i det hele taget. Og I har sikkert også arbejdet med vugge til grav og kvalme til kvalme og livscyklusanalyser osv. Man kan lave nogle teoretiske beregninger for, hvad skal man bruge af ressourcer for at producere vores fødevarer, og hvordan er det, vores fødevarer bliver, når vi så spiser dem, på grund af måske nogle kemikalier. Så B, det er jo så sundhed for vores krop, fysisk, psykisk og socialt. Ja, for kroppen socialt, ja. Og der har I også garanteret rigtig mange kostberegninger her. Og I har også en masse om fysisk aktivitet. Og det er selvfølgelig fantastisk vigtigt for sundhed. Men jo længere jeg ligesom kommer hen i mit liv, og jo mere jeg har lært om kostberegninger osv., finder jeg mere og mere ud af, at det måske mere kan være af det onde, end af det gode. Forstået på den måde, at det gavner ikke at sige i vores sundhedsoplysning, det gavner ikke til folk at sige, at du skal gøre sådan, og du skal gøre sådan, og du skal gøre sådan. Fordi det kan vi jo se, det gør vi slet ikke, når vi har rigtig mange ressourcer, at vi kan bruge til det. Men selvfølgelig, jeg vil ikke sige, at vi ikke skal lave kostberegning, men jeg vil sige, at det er vigtigt at tage fat i nogle andre sundhedsfremmende ting. Så er jeg så her, og det vil jeg så lige prøve nu at vise ved Frederik, Martin og Bent. Frederik, jeg skal lige sige, at jeg skal gøre det her meget kort. Jeg har lagt nogle baggrundspapirer, som I kan gå ind og kigge på. Frederik, han levede der i 1907. Jeg tror, de er på at gå ind på Frederik. Det var en, der hed Dr. Hindhede, som faktisk var ansat som ernæringsforsker her på Ankerhus, altså I skal forestille jer i 1907. Og han var en af de første, der lavede kostberegninger. Og han lavede som med Frederik, der var gartnerelev og 21 år, og han var vegetar. Han havde hverken nyt kød, kaffe, spiritus eller tobak. Altså nogle af de ting, som vi spiser i dag. Han levede næsten udelukkende af tør rugbrød og vand. Og så fik han mælkemad og sødsuppe og rabarberbrød
og brødost og en enkelt gang til lige margarine. Det som Dr. Hindhede gør, det er, at han føler ham i over nogle år, hvor han siger, at Frederik her, han har et rigtig godt liv. Han har røde kinder, han er sund, og han er rask, og han står tidligt op om morgenen. Altså bare som et eksempel på, hvad kosten var i 1907. Han kunne godt leve på vand og brød. Historien siger ikke noget om, hvor lang tid han levede, eller om han nu... Nu skal jeg lige se, om jeg kan komme tilbage til det. Skal jeg gøre det heroppe også? Nej. Hvordan kommer jeg lige tilbage her? Tilbage i bilen der. Ja. Ja, det var sådan ligesom for godt 100 år siden. Og så de første, kostberegninger, der det blev lavet. Og Frederik, han var glad. Altså det jeg lidt lægger væk på i dag. Han var glad, og han var sund, han stod op til tiden, han kunne arbejde og mange kræfter. Så kommer vi til Martin, som jeg kalder den selvforsynende ølproduktion. Det var min farfar, som producerede al sin fødevarer. Næsten al sin fødevarer selv. Han havde høns og duer, og han havde en enkelt gris. Jeg har lært havedyrkning, det skal jeg fortælle, at det er noget, det jeg går rigtig meget op i, og jeg holder også kurser i, hvordan dyrker vi selv nogle gode og sunde fødevarer. Altså kursus i praktisk og teoretisk havedyrkning. Og det er så noget, jeg har lært af min farfar, og så har jeg også været lidt gartner siden. Min farfar, han producerede det hele selv. Han havde også kompost. Han havde også sådan en ude i gården, der havde han sådan et sted, et eller andet, hvor mændene de stod og tisse ned i, og det kom så ned med grisemøg, og så kom det ud på have. Altså noget, som vi vil sige pugbad til i dag. Men han har dyrket sin fødevarer økologisk. Der var ikke øgemærke på dem, men så godt som økologisk. Han har brugt de her ting, som han nu havde. Han havde heller ikke affald. Han havde også, min farfar, rigtig mange æbletræer. Det er ham, der har lært mig at dyrke æbler. Hvad er det her for nogle æbler? Ja. Ligner pigeon. Ja, det er rød pigeon. Ej, de er flotte hjemme i min have. Altså, jeg har plukket dem. Men han lærte mig at dyrke æbler. Han lærte mig, hvordan man kunne få gode fødevarer uden at bruge pesticider, men at behandle dem, når tid var. Altså fordi min farfar, han var malermester, og så nogle gange så kørte han hjem. Og så min far var også med, og sagde, hvorfor kører du hjem? Jo, det er fordi nu lige i dag skal æbletræerne sprøjtes. Han havde så sådan noget puder, han puttede på. Det var ikke sådan noget giftpuder eller noget, men det var sådan et eller andet naturmiddel, han gør på dem. Så han passede sin have og dyrkede sine fødevarer. Hans koner lavede alle de gode mad og så videre til ham selv. Så er det ikke noget med færdig mad der. Så kom den her industrialisering. Da jeg var på Ankerhus, underviste jeg i sådan, var der Storkøkkencentret. Han lavede sådan en lang forskningsundersøgelse af færdigretter og halvfabrikater. Og jeg ved ikke, om vi vil se den, men her, i den her, den er fra 1990, det vil sige 23 år gammel. Og her står der en fabrik, Suchef, i England, hvor man kunne producere mad over 1 tons i timen med 4 medarbejdere. Og det mad, der blev produceret, kom i store bulk og kunne holde sig 1 til 2 år. Altså jeg siger det her for ligesom at vise udviklingen, hvordan den er gået. Det her det er for 20 år siden. Jeg ved ikke, hvordan det foregår i dag, men jeg vil tro, det er på samme måde, at man også har den her meget store produktion. Jeg har så taget Ben som et eksempel på industrimanden, fordi Ben han har ømme, led og muskler, og han sælger nogle piller. Jeg ved ikke, om I kender i Ben Bur. Er der nogen af jer, der kender den pille, der hedder Movicin? Ja. Jeg kan huske, at jeg har set annoncer med ham. Ja, sådan nogle store hele tiden. Ben Bur har I ømme muskler, så skal I bare spise det her. Og ved I, hvad det er i de piller? Boghvedegrød. Er der nogen af jer, der har smagt boghvedegrød? Ja. Der er boghvedegrød i. Det kunne godt måske være havregrød, det er ikke. Og så ingefær. Og så siger du grønt, hvorfor kan vi ikke bare spise boghvedegrød og ingefær? Eller måske prøve at vælge nogle fødevarer, som har et højt indhold af de her gode antioxidanter eller fytokemikalier.
Der er rigtig mange, der har forsket i de her ting, og nu skulle jeg gøre det meget, meget, meget kort. Men lige nu, i 2013, er vi inde i en tid, hvor der findes den ene kur efter den anden. Der sælges tonsvis af sådan nogle kosttilskud. Har du ondt der, så skal du bare spise den, og har du ondt der, så skal du bare spise den. Men vi kan få det alle sammen igennem kosten, hvis vi vil. Hvis vi gider. Fordi det er et arbejde at få det gennem kosten. Og det vil sige, at vi skal sige nej til alle de billige industrimad, der findes. Ja. Jeg har altså skrevet, at vi spiser rigeligt med de næringsgivende stoffer, vitaminer og mineraler, men mangler altså de her sekundære næringsstoffer. Det var bare sådan køkken for lang tid. Jeg tror ikke, jeg skal lige høre, hvor meget tid har jeg brugt. Du har 20 minutter igen. Ja, okay. Altså, I er meget velkommen til at stille spørgsmål også, hvis der er. I er trætte. Jeg har arbejdet rigtig meget med miljøbelastningen af vores fødevarer, og det skal ikke være nogen hemmelighed, at det har været en af årsagerne til, at vi har gået i gang med et spise sober-projekt, også en af årsagerne til, at jeg er ude og holde foredrag mange steder. Det har jo været noget, der har stået på siden Helle Hiller, så jeg vil lave sådan en klimakonference her i 2009, og der har det været rigtig meget fokus på fødevarer. Det har I sikkert også arbejdet en del med, har I det? I er kommet så langt, så I kan lave CO2-beregning på fødevarer. Altså jeg tænker på, at vi laver vores kostberegning på de næringsgivende stoffer, men laver I kostberegning på CO2? Det skal I gå i gang med. Fordi så får man et udtryk for kostens belastning på klimaet. Kan I se det? Det er i hvert fald spændende. I har sikkert også ved godt, at oksekød det er noget af det værste, og nu har jeg skrevet sig 0,6. Hvis man selv går ud og fanger sin fisk, så er det måske ikke så meget CO2. Og kartofler. Jeg har sat en tabel op her, et link i min PowerPoint, hvor I kan gå ind og se en tabel med de forskellige fødevarer, deres emission, altså det vil sige, hvor meget CO2 går der til produktion og forbrug af 1 kilo, til produktion og transport af 1 kilo fødevarer. Ja, så har jeg så holdt sådan helt med foredrag om de her nedsættelse af klima, skånsom tilberedning, måske nogle af jer kender sløvfer. Og der er også noget, der hedder, hvad er det nu det andet, det hedder, man kommer op til 42 grader. Raw food, ja. Af alle de her skål, jeg ikke for at gå ind på raw food, det gør jeg ikke, det skal lige sige. Fordi 42 grader, det vil jeg ikke spise sådan noget. Altså smagstofferne bliver dannet også, når det bliver varmt op til kogepunktet. Men i hvert fald en skål, rå for eksempel, rå fødevarer, og så den næste, det er, jeg skulle egentlig også have som den første her, købe ikke billigere fødevarer. Altså fordi det er jo pengene, der er bestemmende for, at vi køber al den her billige industrimad, og måske også køber en hel masse billigere frostvarer. Frostvarer, de kan ligge på køl i mange år. Og industrien kan faktisk lave de fødevarer, som vi gerne vil have. Så mange gange er det måske ikke en kvalitet, men det er et spørgsmål om en holdningsændring til at sige, jeg vil vide, hvor min fødevare er dyrket, og jeg gider ikke alle de her fryser. Hvor mange herinde har fryser derhjemme? Ja. Hvis nu jeg spurgte nede i Frankrig, nogle unge mennesker dernede, hvor mange tror jeg så har fryser? Ikke nogen? Fryser? Nu ved jeg jo heller ikke, I har jo sikkert bare sådan en lille en, eller hvad? Har I en stor en? Ja. Ja, mange har. Danmark er simpelthen det land, som har udviklet fryseteknologien. Da jeg læste her for alle de her mange år siden, der var der noget, der hed Dybfrost-instituttet, der skulle lære danske husmødre at nedfryse deres mad. Og et af man, nogle gange så er det selvfølgelig, hvis man har en produktion i en dyreproduktion, eller man har produceret grøntsager, så er det klart, så bruger man det som en konservering og fryse det ned. Men så bliver fryseren ikke brugt i dag, fordi den bliver brugt til at købe måske nogle færdigretter, måske noget frossen, fryse det ned, tage det op, lave frikadeller af det, fryse det ned, så man har noget til uventede gæster. Mange gange er vores fødevarer frosset ned. Så derfor har jeg skrevet op frysevarer.
Selvfølgelig kan man ikke helt sige det, men i hvert fald så er det en af de største belastninger på vores ydre miljø, det er, at vi danskere, vi altså ikke spiser som franskmænd og italienere nogle friske råvarer, som er købt på markedet, fordi vi har ikke tid til det. Vi skal skynde os. Ja, jeg provokerer lidt. Madspil har jeg sikkert også hørt, og så spise mindre kød, og så den sidste, spise lokalt. Det er sådan hovedpunkterne af de her ting. Så vil jeg så lige fortælle lidt om vores spis sofa vildt lokalt. Og jeg skal se nu lige her, om det virker. Jeg har lavet link til, vi har lavet, og jeg skal lige fortælle, hvad betyder det? Skal jeg sige ja? Det gør vi. Jeg skal lige sige, at alle os, der har arbejdet i det her projekt, vi arbejder uden løn. Altså vi er ildsjæle i Sorø, der bare kunne samle og har lavet sådan en række workshops og arrangementer. Lige nu holder vi ikke nogen, vi holder en pause, men vi håber, at vi kommer i gang igen. Men det er, ja, I kan se de forskellige, der er der Chokoman og Haverefugiet og Kongskilder og landbrugsturisme, og så noget med medicinplanter, apotekerhaven. Og vi har så lavet sådan en blog, og den er ikke lavet, det er mig, der har lavet den er bare lavet. Fordi vi bliver nødt til ligesom at sige, at vi skal i gang, og vi skal have sådan noget, ligesom jeg har set jeres rigtig flotte blog, I har for konferencen her, at det er rigtig vigtigt at starte noget op, og så få det til at køre på en eller anden måde. Og det kan I også gøre med jeres debat her, har jeg lige sagt til jer. Men på billedet der er der en dreng, der hedder Mathias. Er der nogen, der fanger fisk herinde? Ja, Alexander. Ja, okay. Fordi at når nu vi skulle sådan se på spise Sorø og Vildt lokalt, så er der jo 3 store søer rundt omkring Sorø Sø her. Hvordan hældes fisken? Og i gamle dage, der ernærede man sig faktisk af de fisk, der var i søerne. Ferskvandsfisk, er der nogen af jer, der har spist det? Hvad når jeg siger sandart? Sandart, det er en af de fineste spisefisk i verden. Og det der, det er en sandart nede på Tusø. Det er lige derovre, hvor jeg bor. Og så skal jeg fortælle her i Sorø-avis i går. Ej, undskyld, den 10. 12. Det er nogle dage siden. Der er der slået rekord på sandart i søen. Ved I, hvad sådan en sandart der kan veje? Den i 77 blev der fanget en, der vejer 7,8 kilo, og Dennis har lige slået rekord på en sandart, der vejer 8,7 kilo. Lige sende den rundt. Den er 1 meter. Kun for at vise, at der er rigtig mange fisk i vores søer, ferskvandsfisk. Men vi er ikke... Hvad sagde du? Ja? Skal jeg slutte om 10 minutter? Ja, fint. Du bliver bare sådan. Men det, der er så sjovt, det er, at den gut, der har fanget den, Alexander, hvad går han med den? Han sætter den ud igen. Han sætter den ud igen. Han tager den op og fotograferer den og siger, nej, hvor den er flot. På den ene, på den anden og på den tredje led. Og så kommer den ud igen. Og det hedder trofæfisk. Det er en af de barrierer, vi har. Vi har en barriere med at spise de fisk fra vores egen sø, fordi pt. Så der er godt nok nogle erhvervsfiskere, men lystfiskere og erhvervsfiskere, de er altid uenige, fordi erhvervsfiskeren vil sælge det, og lystfiskeren vil sætte den ned igen, så en anden kan fange den. Det hedder trofæfisk. Nå, så vi kan altså ikke. Der er en erhvervsfisker dernede, som fanger sandart, og de bliver frosset og sendt til Frankrig, fordi franskmænd, de vil gerne betale for de her sandart, fordi det er sådan lækker at spise. Så hvis vi her i Sorø skal have sandart, hvad går vi så? Går vi i Aldi? 56 kroner kilo. Nej, 56 kroner halv kilo, tror jeg, den koster. Ja. 450 gram. Og så skal I gætte, hvor den kommer fra. Hvad sagde du? Nej. Hvis den gjorde det, så ville jeg lave reklame for. Nej, fandme. Den kommer fra Rusland. Indsøerne over i Rusland. Indsøerne over i Rusland er den her fanget. Jeg ved ikke, om I har været i Rusland og set vandet derovre. Jeg har ikke været over, men man kan forestille sig. Og så er den frosset ned. Hvor mange år er den frosset ned? Den smager godt nok.
Så man kan lave alt industri med i dag. Så sådan noget her, det viser grønt op, at vi ikke kan spise de fisk. Så det er derfor, at vi nu har lavet en Kongsgilde, har fået en aftale med erhvervsfiskerne her i Sorø, om at vi vil prøve at både sandar og stærkere, som er en fin fisk. I kan læse mere om de her ting inde på hjemmesiden. En anden ting er den her lille fyr. Der er nogen, der er jæger herinde. Det er jo godt. Jeg skal lige sige, selvom nok man ikke er fisker og jæger, så kan man godt lave projekter om at spise vildt. For ved I hvad, er der nogen, der har smagt sådan et dyr her? Ja, nogen, du vil måske sige, ej, det er synd at spise det. Nej, jeg vil gerne. Du vil gerne? Godt. Ja. Men ænder og fasaner og rådyr er noget føde, der er rigtig sundt. Og hvorfor er det sundt? Det er fordi, det har levet i naturen. Det har været i balance med naturen. Måske ikke helt så meget mere, det ved jeg ikke, men i hvert fald er det mere i balance med naturen, end det er, hvis man køber det, eller spiser noget andet kød, eller køber vildt langt fra. Så det er nogle af de ting, som vi synes kunne være rigtig spændende, at også nogle studerende skulle begynde at arbejde lidt med. I kender det måske mere, for I går ud og samler urter i naturen. Ikke? Eller måske dyrker nogle ting selv. Men der er rigtig mange muligheder i dag for at prøve. Og du siger 10 minutter, vi skal lige... Få den her. Ja. Problemerne. Ferskvands, vildt på skoven, urter fra natur og haver. Er nogen af jer, der har haver? Er nogen af jer, der har haver herude fra et hus? Ja. Ja, var det omme bag ved et bibliotek? Jeg skal fortælle jer en sjov historie, når jeg læste her for de her 40 år siden, så hver lørdag skulle vi på havearbejde indtil kl. 2, før vi måtte tage på weekend. Altså bare sådan lige for at se, hvordan det var derinde. Der havde vi haver selv. Da jeg startede som lektor her og underviste her, for 25 år siden, der havde vi, jeg tror det var 7 eller 11 eller 10 kilometer, jeg kan ikke huske, men en meget stor urtehave herude, som pedellerne passede, så der var friske grøntsager. Og den var økologisk efter de her 6 år. Men nu er det jo så græsplæne. så det er jo, hvis I vil noget med de her ting, så er det jo jer til at komme med nogle forslag til, hvordan at man kan komme videre, for eksempel med at dyrke sin egen fødevare, hvis man vil det. Altså, fordelen er jo, at når man dyrker sin egen fødevare, det er jo, at man, altså at planterne, der er jeg altså ikke lige kommet så meget ind på, men ved I godt, hvorfor nogle planter, man selv dyrker, at de er sundere, end hvis man køber dem? Og Superbest for eksempel. Ja. Jeg har læst nogle studier i hvert fald, der tyder på, at der er højere C-vitamin og så videre, og højere tørstofindhold i usprøjtede grøntsager i hvert fald. Ja. Så, altså, jeg ved ikke, om det er det, du tænker. Jo, det er det. Altså C-vitamin er jo også en antioxidant. Men det, som jeg gerne vil sætte fokus på her netop, det er jo, at de stoffer, som vi traditionelt har i vores fødevaretabeller, at der er en hel masse andre ting ud over dem. En, der hedder Bodil Søgaard fra Landbrug Højskole, har forsket rigtig meget i de her ting med de sekundære næringsstoffer. Og jeg ved ikke, hvorvidt det indgår i undervisningen her på Ankerhus, men at det, at planter vokser langsomt, bevirker, for eksempel, jeg kan give et eksempel, jeg har jo selvfølgelig meget grønkål i min have, når jeg får grønt, og rigtig mange gange, så gik der over lige på sommerfugl. Er nogen af jer, der prøver at dyrke grønkål? Nej, det skulle I prøve, det er så sjovt. Og så har jeg en lille fif til jer, fordi, Annette, du har det. Jeg har masser af grønkål. Ja, du har det, og der er ikke orm i. Det var der, men nu er de frosset væk, så nu har jeg det skønt. Godt. For fidusen, hvis man skal have en planter, det her, det gælder nu grønkål, det gælder også andre planter. En økologisk landmand har fortalt mig, Anne-Grethe, når du planter din grønkål, så skal du selvfølgelig vande ned i hullet og planten, og så skal du grundvande, det vil sige, at der skal være vand ned, så planten trækker nedad. Så skal du vande den 14 dage efter. Du må ikke gå og småvande. 14 dage efter, så grundvander du igen, så vandet kommer helt ned. Og så vander du aldrig mere. Det har jeg nu gjort, nu er det snart været 7 år, jeg har gjort det.
Og planten, det der sker, det er, at planten bliver tvunget ned og hente nogle gode stoffer langt hernede. Den bliver tvunget ned med rødderne, så den er i stand til, hvis der kommer sommerfugler, det kommer sommerfuglearver, det kommer, men den er i stand til at kunne bekæmpe det. Der bliver dannet nogle stoffer, det er dem, der hedder phytokemikals, inde i planten, som bevirker, at den kan overleve et sygdomsangreb. Og det Bodil Søgaard, og det der bliver forsket i mange andre steder, det er også, hvis vores planter fik lov til at vokse lidt langsommere, så ville der være rigtig mange fytokemikalier i, som også bevirker, at chancen, altså jeg kan ikke sige det helt sikkert, men cancer, og at det giver vores immunforsvar også en styrke, at vi får de her ting. I kender det også korn, de gamle kornsorter, spæld for eksempel, som også har vokset langsomt, at der er der også nogle af de her gode stoffer i, som altså beskytter os altså, eller gør vores immunforsvar stærkere. Okay. Diskussion, kan vi stoppe fødevarens karneval? Hvad har I af idéer? Forvirret? Ja. Jeg synes, det er svært. Det kommer til at kræve noget af befolkningen, men det kommer også til at kræve noget lovgivning og nogle politikere, der er interesseret i at stoppe det. Ja. Så jeg tror, det er en stor kamp. Altså selvfølgelig burde det kunne lade sig gøre. Ja. Måske 100%, men nogle små starter. Ja. Andre forslag? Kommentar? Så jeg vil øvrigt fortælle, at rundt omkring i Danmark, at du har ret i, der skal politisk vilje, men omvendt, så er der også ildsjæle og NGO'er, der kan bakke op. Altså det er jo så det, jeg har valgt at være nu her. Har valgt ikke at gå den politiske vej, men at provokere de her politikere hele tiden, og invitere borgmestre op og så videre til de møder, vi også kommer sgu. De tør ikke andet efter, det vil sige. Så det er rigtigt, politikerne skal måske have et skub, fordi de er jo vant til at tænke pengeøkonomi hele tiden. Det skal være billig mad til de gamle, og til børnene osv. Så det er et puff nedefra. Så start, men det er rigtigt, det er forvirrende, det er mange ting. Men det er vigtigt at koble ens egen sundhed med miljø. Ja? Jeg tror, ved at sætte fokus på det. Jeg mener, er det ikke Kvickly, som har sat fokus på at købe mere lokale råvarer til deres butikker? Ja. Så skaber man måske også et behov, som i sidste ende gør, at det økonomisk kan betale sig for de forbrugerne. Ja. For at skabe det. Sådan har det jo altid lidt været. Det er også det med, at man kan sige, hvis man får noget i gang. Ja. Jeg synes også, der kommer flere og flere sådan økologiske landsbyer og altså selvforsynende landsbyer og sådan noget. Ja. Hvor folk vil dyrke selv. Hvor de gerne vil. Det er også mit indtryk nu, at der er mange, der har jeg skrevet back to basics, det havde jeg ikke skrevet. Det var en, jeg søgte på, hvad betyder back to basics. Og det kan altså betyde mange ting, skulle jeg lige til at sige. Men altså det der med tilbage til den fødevare, altså væk med alt det der med færdigmad og industrimad og sådan noget, er der en protestbevægelse lige nu også. Så det er jo mere at hoppe på nogle af de steder, hvor man synes, og jeg vil jo også, hvis I skal lave projekter, så kan I jo ikke lave det hele. Altså, det er jo næsten umuligt, ikke også? Men det der med at tage fat på nogle enkelte, der har jeg snakket med Alexander om, det der med at sige, hvorfor kan vi ikke spise den lille, gode mad, der er ude i skoven? Og vores problemer, vores problemer, eller et af problemerne er, at det er meget den uformelle økonomi. For eksempel når jeg taler om dyr ude i skoven, og når jeg taler om fisk i søen, så er det den uformelle økonomi, altså der er ikke moms på det, når man køber det, for at sige det med almindelige ord. Og det er spørgsmålet om det skal over i den formelle økonomi først. Det er for noget, vi arbejder med her i samarbejde med Tranekær Slot, hvor vi også har en gruppe, der hedder Spis Lammeland, og hvor greven der, han vil gøre det kommercielt, det med at spise det vilde. Og det kan godt være, det er det, der skal til. Men du har ret, der skal en efterspørgsel til. Der er også begyndt rundt omkring i byerne at komme madbutikker, madmarkeder, og det har vi også arbejdet på her i Sorø. Måske I har været oppe i arkaden. Nej, jeg ved ikke, om I bor i Sorø. Ja, men vi har sådan en arkade, der bare sådan næsten er helt tom. Men problemet det er også at blive enige om, hvordan.
Om det er kommunen herfra, der skal gå ned, og det gør de lige nu, de vil lave fødevareklynge her i Sorø, eller om det er nogle ildsjæle, der skal være med og bygge det op for noget. Det er jo også sådan nogle ting, der jeg tror på det sidste. Eller det er faktisk blevet bevist, at det er svært af kommunen at sige, nu skal vi til at gøre det. Men selvfølgelig er det et samspil. Ja. Er det noget, I synes, der kunne være spændende? Eller forvirrende? I skal tænke nyt. Men det er jo altid, som man bliver forvirret. Mange gange så vil man hellere tage det sikre. Men det er jo godt, altså I laver nogle projekter om de her ting også, ikke også? Så. Ja. I er meget velkommen til at kontakte mig, eller gå ind på min hjemmeside. Ej, så skulle I jo lige smage min æble også. Det har vi tid til nu, eller? Ja. Jeg vil lige sige tak til Fru Grøn og imponere at du kunne plante så mange frø på Veststed på så kort tid. Så. Og jeg kan plante for mange. Ja. Så tak til Fru Grøn. Skulle vi stoppe nu, eller skulle vi... Til folk, der skal være. Ja. Vil du skærme den? Jeg har godt på det. Jeg skal måske lige sige om dem, at jeg har jo forskellige. Det her det er diskommet, det er et forårsæble, og så har jeg det her æble. Hvad tror jeg, det hedder? Jeg kender ikke det. Nej, det er et af dem. Det kan du ikke skære det. Det hedder Filippa-æble. Og det her kender I sikkert. Det hedder rød Ingemarine, ja. Så jeg har nogle, jeg spiser om sommeren, og så har jeg nogle ind igennem. De der Filippa-æble smager rigtig, rigtig godt. De her er lidt, men selvfølgelig toppen, det er de her, hvad hedder det, ja. Så der skal I gå ud og plante æbletræ. Og den her er meget sød spiseæble, altså man kan jo generelt sige madæbler, det har jeg ikke med nogen af dem. Det er bæltebosker for eksempel, det er et madæble, det er surt. Det skal have en lav pH for at det koge ud, hvor spiseæbler har et højere sukkerindhold og mindre syre. Men de har jo hver deres karakter. Den her er sådan lidt bitter, mandelagtig, juleæble, og den her er sød og blød. Men det, der er vigtigt, det er måske, at man har æbler hele året. Det er min far, og det har jeg også, tror jeg nok. I kan også se det her, de er rimelig flotte nu. Det kræver selvfølgelig også, at man har noget viden om det. Og at man ikke bare lader æblerne ligge. Ja, du sætter lige rundt. Du var så god til det. Ja, for godt. Så lidt tak for din tid. Så har vi tusind tak. Tak til dig, som jeg lægger lidt på nu efter. Tusind tak. Det er min kode her. Ja. Jeg vil også gerne have det med hjemme. Nej. Så skal I over have kaffe. Så går jeg på 5. Ja. Og nogen går på 6. Ja. Nå nej, det er åbent for alle. Ja, det var dejligt. Jeg vil for øvrigt rose jer. Jeg synes, det var så flot, at I lavede sådan noget. Og jeg har jo været pædagogisk IT-koordinator på Aarhus. Og jeg var så glad for at se, at I bare har tjekket på det der. Den lille der videoklip, eller hvad hedder sådan en appetizer, har jeg lagt også ind på min hjemmeside. Fordi det er rigtig godt. Det er jo også både med sådan skyld. Men frem med det og bygge noget viden op derude på nettet og få noget kunder. Det er også noget, vi ikke. Det var et indslag, jeg ikke tid til. Fra nu af og til 13.30, der er der kagepause, æblepause, og så nu er det andet igen. Og der er så også kage derinde. Det er der ikke nok. Så hvad skal jeg skal da måske også lige sige, at jeg har lagt sådan nogle breve her, lavet en forening, der hedder Grøn Hverdag. Så jeg har været med til at starte op for mange år siden, og I er velkommen til at tage et blad om det. Ja. Ja. Æbleskov. Det var en holdningsspørgsmål, ikke? Ja. Jeg har rigtig mange billeder af æbleskov, som jeg skal sidde og være i herovre. Der var nogle, der spiste meget. Ja. Når du spiser den, ja. Jeg begyndte også, når nogle gange så skal man noget af. Men det kunne jeg godt til hjemme, så det der kan man godt kunne.
I må gerne tage bladet med hjem og kigge. Skulle også være sådan, at man indfører til de gerne. Ja, det glemte vi så også. Det gode, det sidder jo herinde og ude ved kanten. Det skræller ikke. Det skræller ikke. Den er meget. Hvad er det først? Ja. Jeg har anden pladsning først, og så kommer de skoppe. Hvis I skal plante, så er vi anbefalet at skoppe. Det giver 2-3 måneder æbler. Og det er faktisk ikke derfra. Det er sommer. Og Discovery, og så har jeg rød Inge Marie, og så har jeg Filippa, og så dem her. Ja. Og så har jeg 3 forskellige slags blommer. Men de er ikke begyndt at give endnu. Men jeg synes, det er sjovt. Ja. Og jeg har jo rigtig mange, næsten alt andet. Ja, det er spændende at se fremtiden. Jeg har en formodning om, at jeg synes, at lever i sådan nogle havedage. Jeg har også godt vinde af det. Ja, det er. Det er noget med at sige, vi er i gang. Men det er også meget hjemme, og jeg har jo oplevet det næste dag. Det næste, vi skal høre fra, det er Nanna Clifford fra NOA, græsrodsbevægelsen. Nanna skal fortælle os om de problematiske metoder, der anvendes i det danske landbrug, og komme med bud på nogle måder, hvor man kan gøre det effektiviserede landbrug mere bæredygtigt. Værsgo, Nanna. Skal vi høre mig? Jeg hedder Nanna, og jeg kommer fra NOA, som er en miljøorganisation, der har eksisteret siden slutningen af 60'erne. Vi har tidligere arbejdet meget med kemikalier, det gør vi ikke så meget mere. I stedet for har vi en landbrug- og fødevaregruppe, som arbejder bredt med landbrug og fødevare. Jeg har derfor blevet bedt om at sige noget om, hvad det er for et system, der ligger bag den fødevareforsyning, vi har. Og det er ikke så meget i forhold til sådan kemikalier, som der er blevet sagt så meget om nu, men mere generelt, hvad for produktionsmetoder, hvad er det for et system, vi anvender for faktisk at kunne indsætte i fødevarer, som vi gør. Og hurtigt det ved jeg sikkert meget mere, men jeg gør jo sådan den nogenlunde sammensætning af, hvad det er, vi indtager af fødevarer. I forhold til de nye kostråd er det jo stadig for frugt og grøntsager, for meget kød, for lidt fisk, for meget sukker, for meget salt. Og derover så kan man så sige, jeg var hurtigt inde på Danmarks statistik, og hvis man kigger sådan på det gennemsnitlige indtag af fødevarer, så er op mod halvdelen af de fødevarer, vi indtager, det er forarbejdede fødevarer på den ene eller på den anden. Derover så er 7-8% af de fødevarer, vi indtager, de økologiske. Det er vi en af de folkegrupper, der indtager allermest af. Og desuden så bruger vi cirka 10% af vores indkomst på fødevarer. Så kan man sige, at vi producerer selvfølgelig nogle fødevarer i Danmark, og den værdi af dem er større end dem, vi importerer. Altså vi importerer for mere, end vi importerer, hvad angår fødevarer i kroner og øre. Der er så nogle undtagelser, som er korn og sukkerprodukter, kaffe og te, chokolade og sådan nogle ting, som vi ikke kan producere særlig meget af i Danmark. Hvis man kigger på massen i stedet for, så er rigtig meget af det, som vi som enkelte forbrugere går ud og køber, og det vi indtager, der er billedet af lidt andet. Rigtig meget af det, vi indtager, er importerede fødevarer, og ikke fødevarer, som er produceret eller forarbejdet i Danmark. Og hvad for et landbrug ligger så bag den her fødevareforsyning, som vi har i Danmark? I Danmark der har vi et landbrug, hvor 80%, det blå deromme, der har vi korn, mest hvede, byg, nogle andre korn er der også en lille smule majs efterhånden, som er fodafgrøder. Det er det, vi fodrer hovedsageligt vores svin og nogle køer med.
i Danmark. Derover så producerer vi 10% fødevarer, nogle få i drivhus, de fleste frilands, og det er det, som meget af det går også til eksport, noget af det spiser vi her i Danmark, men det er altså kun 10% af alt det, som vi bruger vores areal til. På de sidste 10% der har vi så andre typer afgrøder. Det kan være raps til at lave agrobrændstoffer, rigtig mange juletræer og rigtig mange græsfrø. Det er der også 10% der går til. Derudover så producerer vi over 25 millioner svin om året i Danmark. Rigtig meget mælk og rigtig mange æg, og rigtig meget af det går til eksport. Derudover så er Danmark det allermest dyrkede land i hele verden. Vi dyrker over 60% af vores areal. Så både på europæisk plan, men også globalt, der er vi faktisk det mest intensivt dyrkede land. Og det er faktisk ikke kun i Danmark, at vi anvender et areal. Der er for eksempel ret fokus på Sydamerika også, fordi vi importerer rigtig meget foder fra Sydamerika i form af soja og majs til at lægge oven i det foder, vi selv producerer, hovedsageligt for, at vi gerne vil have noget mere protein i vores foder, som er svært at producere i Danmark. Der er mange forskellige opgørelser, men man siger omkring et areal Sjælland plus minus Fyn, som vi beslaglægger i Sydamerika, til at importere de her foderafgrøder. Og det svarer altså cirka til 30% af Danmarks landbrugsareal. Så hvis vi skulle lægge det oven på det, vi i forvejen bruger her, så er vi oppe på 90% af Danmarks areal, der skulle bruges til at producere de afgrøder, vi gerne vil. Og det er stigende, men nu ligger det på omkring 6,67% økologisk areal i Danmark, hvilket også er ret højt, sådan, både på europæisk og globalt plan. Derudover så er udviklingen i Danmark, at der bliver færre og færre landbrug, men de bliver større og større. Og der er færre og færre, der arbejder i landbruget. Så det er sådan den danske produktion, der ligger bag det fødevaresystem, vi har. Men som jeg sagde til at starte, så importerer vi jo rigtig mange af vores fødevarer. Så derfor synes jeg, det var vigtigt også at sige noget om, hvordan det ser sådan lidt ud på global plan. Og der kan man ret hurtigt opdele to forskellige fødevaresystemer. Der er det, der leverer til os, som vi kalder det industrialiserede fødevaresystem, som mere eller mindre er alle de fødevarer, der bliver hentet mellem lande og internt i landet. Det står for ca. 30% af de fødevarer, der bliver konsumeret, men fylder rigtig, rigtig meget. Specielt i Vestjylland som Danmark. Det bruger nemlig 75% af landarealerne. Og nogle af de produktionsmetoder, man bruger, der kan man godt producere mere, end man kan i det andet system. Det er ikke altid, man gør det. Det her industrialiserede fødevaresystem er baseret på ca. 150 afgrøder. Det er det, som man dyrker rigtig meget. Det er majs, og det er soja, og det er nogle forskellige kornarter, og så selvfølgelig nogle grøntsager. Men det består ikke sådan af vildt mange forskellige afgrøder i virkeligheden. Det er lidt det, jeg vil sige med monokultur også. Man dyrker meget de samme fødevarer igen og igen, og på de samme arealer. Og det gør man netop, fordi man også har så mange forarbejdede fødevarer, så soja og majs, de her kornarter, indgår i rigtig mange af produkterne, selvom det kan være svært at gennemskue. Så indgår der rigtig meget forarbejdning og transport i det her fødevaresystem. Og ligesom i Danmark, så er det stordrift. Det er, i Danmark er der rigtig mange bedrifter på 100 hektar. I USA er det endnu mere på flere tusind hektar, de her bedrifter, og de er kun stigende. Så bruger man rigtig meget arealet til animalsproduktion. Ikke så meget til at dyre til gå, det skal man selvfølgelig også, de er ofte sendt i stallen, men til at producere alt det foder, så vi vil give dem, og det bruger man faktisk 78% af arealet til. På den anden side har man så et smålandbrug, har jeg valgt at kalde det, men det er alle de mennesker, som er selvforsynende med deres fødevarer, eller som handles lidt uden for det etablerede system på en eller anden måde. Og de står faktisk for at producere 70% af alle fødevarer. Vi gør det på 25%
af landbrugsarealet. Og det er ikke et fødevaresystem, som giver os nogle fødevarer i Danmark, men på sådan en global plan er det ret vigtigt. Selvfølgelig rigtig meget i Sydamerika, Asien og Afrika. Og de er faktisk i stand til ofte at producere mere biomasse per hektar. Når jeg skriver, at de andre kan producere mere, så er det et rigtig godt år med rigtig god jord med en optimal afgrøde. Hvor man kigger over, hvis man kigger over en lidt længere periode, så er det ofte det andet system, der faktisk kan producere mere per hektar. Der er meget mere diversitet i det her. Det er selvfølgelig svært at opgøre, når man siger 7.000 arter, måske vil det meget mere end det, man bruger i det andet system, og man vælger ofte at dyrke mange afgrøder sammen, og ikke have så mange monokulturer. Så det er ikke kommercialiseret, som jeg sagde i starten, altså der er ikke særlig meget handel, og det er meget sådan selvforsyning, det er baseret på. Og det er meget lokal produktion, fordi der er ikke så meget transport, der er ikke så meget forarbejdning, vi spiser de fødevarer, man selv dyrker og sælger dem på markedet. Og så er det, at jordbrugerne meget, meget mindre. Det er måske en familie, eller 2 familier, eller man har et par medarbejdere. Meget, meget få hektar per landbrug i forhold til det andet system. Og vi hører ofte, at vi har et ret effektivt fødevaresystem, og det har vi også på ret mange punkter. I hvert fald, hvis man går ud og kigger i supermarkedet, så er der et virkelig, virkelig stort udvalg. Der er rigtig mange fødevarer, de er meget tilgængelige, og de er der altid. Så på den måde er det ret effektivt til at levere til os, hvad vi gerne vil have, når vi gerne vil have det. Der er rigtig stor holdbarhed i mange fødevarer, de kan komme langt væk fra, vi kan købe dem og beholde dem i lang tid, når de bliver for dårlige. Så er fødevarerne ret billige. Vi hører, at fødevarerne nogle gange bliver dyrere og dyrere, og vi har fødevarekriser, men hvis man kigger på priserne på fødevarer, så er de steget mindre end priserne på andre varer, så de er faktisk ret billige. Hvis man kigger på Danmark, så brugte vi i 70'erne omkring 20% af vores indkomst på fødevarer. Det er faldet til 10% nu af vores indkomst. Og før i tiden bruger vi selvfølgelig endnu større del af vores indkomst på det. Og hvis man kigger på udviklingslande, så bruger de op mod 80% af deres indkomst på fødevarer. Så fødevarene fylder faktisk ikke så meget i hvad vi vælger at bruge vores penge på. Og det er stærkt faldende. Så det er ret billigt, så på den måde kan man godt sige, at det er ret effektivt prismæssigt. Så er det effektivt på den måde, at der er mange animalske produkter i forhold til, hvad der var før. Før var der ikke særlig mange animalske produkter tilgængeligt. Det er der nu. Der er forskellige opgørelser. En, jeg så cirka 70'erne. Fra 70'erne til nu, der er indtaget kød i Danmark cirka fordoblet. Så der er en meget større adgang til det, og vi gør også brug af det. Et andet sted, det er ret effektivt, det her landbrugssystem, det er på arbejdsinput. Som man kan se, er det virkelig især i landbruget faldende. Det arbejdsinput, der skal til for at producere samme mængde eller mere. I selve sådan fødevareindustrien er den ikke ligger mere eller mindre stabil, men især i landbruget putter man meget, meget mindre arbejde, end man gjorde. Hvilket også betyder, som jeg sagde tidligere, at det er blandt andet, fordi bedrifterne er meget større, det er blevet mekaniseret. Og det betyder faktisk, at fra 70'erne og frem til nu, der er det faldet fra 200.000 til 35.000 bedrifter i Danmark, og det er kun 13.000 af dem her, der faktisk er heltidsbedrifter. Så det er meget, meget færre mennesker, der er aktive i landbrugssystemet. Og en anden ting, hvor det også umiddelbart kan virke ret effektivt, er i produktionen af afgrøder. Som man kan se der på grafen, så er det også stigende det udbytte, vi får ud per hektar. Og det er rigtigt, der har været, det er lidt afhængigt fra afgrøde til afgrøde, men der har været store stigninger på den biomasse, vi kan producere per hektar. Men det er især i forhold til arbejdsinputtet, at produktionen er stigende. Der skal meget mindre arbejdsindsats til for at producere den samme mængde, og det er derfor, vi er i stand til at producere så meget mere på den. Da
er sket lidt med formatering, jeg kan heller ikke gå dem alle sammen igennem, men det er lidt for at vise, at over til venstre er de parametre, som vi siger, at vores fødevaresystem er effektivt på, og hvad er det så for nogle ting, der i virkeligheden ligger bagved, som måske skjuler lidt den her effektivitet. Alt det her med de kemiske stoffer og tilsætningsstoffer, som der er blevet sagt meget om, det gør, at vi har det her store udvalg, og det gør, at der er en stor holdbarhed. Men i virkeligheden, så er der også meget ensartet og monokultur over det. Altså det er meget, meget få afgrøder, der faktisk bliver brugt til at lave det her store udvalg. Så det er lidt en skjult form for ensartethed, fordi vi kan tilsætte så mange E-numre eller tilsætningsstoffer og behandle majs og soja på forskellige vis, der gør, at vi har sådan et stort udvalg. Så bruger vi rigtig mange fossile brændsler og rigtig mange pesticider, rigtig mange kunstgødning, som gør, at vi kan have denne her produktionsstigning, og som rigtig meget gør, at vi kan have det her lave arbejdsinput. Det er blevet meget, meget lettere at lave landbrug, hvis man ikke skal gå og hive ukrudt op, og hvis man ikke skal genbruge sit kvælstof og sørge for at få det tilbage til jorden, man bare kan putte noget nyt i hele tiden. Så er der rigtig meget spild og tab, hvilket gør, at det kan virke effektivt i en periode, men måske ikke er det på lang sigt. Og det er rigtig meget i forhold til den animalske produktion, at man taber rigtig mange kalorier, når man først skal producere noget foder, som man giver til sine dyr. Der taber man rigtig mange kalorier undervejs. Og det samme sker med næringsstoffer, som fosfor og kvælstof, som man bruger i kunstgødning. Det taber man undervejs, når det først skal gennem det her ekstra led med den animalske produktion. Eller når man ikke genbruger det i systemet, i stedet for at putte det ind gennem kunstgødning. Så bruger man kemiske behandlere og væksthormoner til at få den her stigende produktion også. Der er et eksempel med klor i USA, det er ikke tilladt i Europa, men man har simpelthen ikke tid til at vurdere, om det enkelte fjerkræ i USA lever op til fødevarestandarder. Derfor så er det lettere at dyppe dem alle sammen i klor. Fordi man har kun 1,3 sekunder, eller hvor meget det er, til at vurdere det her, så man bruger bare nogle kemiske metoder til at være sikker på det. Og det synes jo ret effektivt, fordi man kan producere meget, men er det i virkeligheden det? Så er det selvfølgelig generelt baseret på et ret ulige fordeling, grund til, at vi har det her store udvalg, og vi har en stigende produktion. Det er altså, at der findes 1,5 milliarder overvægtige mennesker, samtidig med at der findes 3,4 underernærede. Så ja, det er effektivt for nogen, men det er bestemt ikke effektivt for alle. Prismæssigt er det også blevet så billigt, fordi der er rigtig mange ting, der ikke er inkluderet i den her produktion. Det er meget svært ved at sætte penge på, hvad det gør, at vi forurener vandet, eller luften, eller rydder skoven osv. Og de ting bliver ikke inkluderet i prisen på fødevarer, det er det, jeg kalder eksternaliteter. Og derfor bliver prisen også holdt nede på nogle fødevarer, som måske burde være billigere. Og hvis vi så skal tage, altså det har selvfølgelig nogle konsekvenser, at man gerne vil have de effektivitetsparametre, vi talte om før. Det gør, at systemet ikke er særlig effektivt på nogle andre parametre, såsom biodiversitet og jorddegradation og ulighed, livsstilssygdomme. Og hvis man gerne prøver at imødekomme nogle af de her effektivitetsparametre, så skal man måske have et andet fødevaresystem og en anden måde at producere sine fødevarer på, og i sidste ende spise nogle lidt andre ting. Fordi det, der er med det andet, den type landbrug, vi har nu, det er, at der skal utrolig mange inputs til i form af energi og næringsstoffer og land. Der bliver ryddet 13 milliarder hektar skov per år for at kunne ekspandere det her landbrug for at kunne øge produktionen. Hvis vi skal prøve at finde nogle alternativer til den her produktion, så er det her i hvert fald et af dem. Det her det er kun på Danmarks areal. Så hvis vi valgte at producere, nu bruger vi 80% af vores areal på at producere foder til dyrene. Hvis vi valgte at bruge det på at producere fødevarer i stedet for, så kunne man faktisk producere ret meget mere. Man skal jo ikke gå over til 100 vegetabilsk føde nødvendigvis, men lad os bare sige 70-30 i stedet for. Så kan man faktisk producere til 11 millioner mennesker bare på Danmarks areal.
Så hvis man tænker det lidt på global skala, så er det jo ikke fordi, der ikke er fødevarer nok, eller vi ikke producerer kalorier nok til, at alle kan blive mætte. Men det er selvfølgelig helt klart et fordelingsspørgsmål, men også hvordan vi vælger at anvende vores areal. Derover så kunne man tænke meget mere at spise lokale fødevarer, i stedet for at importere. Så meget, det vil mindske meget af miljøeffekterne. Det vil selvfølgelig gøre, at vi vil ende med at spise nogle lidt andre typer grøntsager nogle gange, fordi at der nu er en grænse, hvor man kan producere i Danmark af spændende grøntsager og frugter. Så er vores tilgang, at man skal tænke meget mere i kredsløb, økologisk kredsløb, landbrug, hvor man får genbrugt sine næringsstoffer hele tiden, i stedet for hele tiden at skulle putte nye næringsstoffer ind i systemet, som man i sidste ende er ret dårlig til at putte over i sine afgrøder. Så det medfører, at man får rigtig mange emissioner til både luft og vand i stedet for. Og det vil jo give nogle helt andre effektivitetsparametre. Så når vi taler effektivitet i fødevareproduktionen, så skal man i hvert fald lidt tage stilling til, for hvem er det, man vil have den her effektivitet. Er det på global plan, eller er det kun for nogen i visse dele af verden? Hvilket tidsperspektiv er det? Det er rigtigt, at siden 50'erne har der været en stor produktivitetsstigning, men det er også på bekostning af mange af de mekanismer, som er grundlæggende for, at man kan have et velfungerende landbrug. Så hvilket tidsperspektiv skal det være effektivt i? Og skal det være effektivt i brugen af naturressourcer, eller skal det være effektivt til at levere lige det, vi vil have, hvornår vi vil have det? Jeg kan også argumentere for, at man ligesom bruger på de andre effektivitetsparametre, spise mindre kød, mere lokalt, altså nogle af de her ting, som et alternativt landbrug vil medføre af fødevareforsyning, så vil man også få et meget sundere fødevareindtag. Og prøve at mødekomme nogle af alle de livsstilssygdomme, som for mange forarbejdet fødevarer for højt kødindtag faktisk medfører. Og til sidst vil jeg sige, at det, der sådan er aktuelt lige nu i forhold til den her diskussion, i Danmark er selvfølgelig den vækstplan, der lige er kommet fra landbruget, og så Natur- og Landbrugskommissionen, som ligger op til, at vi skal producere endnu flere svin på det danske areal, hvilket jo har globale konsekvenser også. På global plan er det rigtig meget den frihandelsaftale, der er ved at blive lavet mellem EU og USA, hvor man prøver at skubbe det her såkaldte effektivt landbrug endnu længere den vej ud, og angriber mange af de ting, som nogle af de andre foredragsholdere også har snakket om, f.eks. REACH og forsigtighedsprincippet, som EU's fødevaresikkerhed ligger så op af. Og den her frihandelsaftale vil sådan prøve at ensgøre tingene mellem Europa og USA. Og det er oftest ikke opad, men nedad til den laveste standard, hvilket betyder, at de ting, der tæller her, skal være til i USA og den anden vej rundt. Og det er det, vi så vil snakke om i den workshop, og vi skal være med senere. Det var vist det, jeg havde tid til. Hvis der er nogle spørgsmål.